Det britiske parlament er blevet suspenderet, og det forenede kongedømme befinder sig i en historisk kaotisk situation. Boris Johnson har ikke kun mistet sit flertal, han har også kastet landet ud i en forfatningsmæssig krise. Men hvordan ender sagaen om Brexit? Er vi på vej imod endnu en udsættelse, eller er vi på vej mod en skilsmisseaftale, eller er vi bare på vej mod afgrunden? Mit navn er Charlotte Flint Petersen. Velkommen til Uffe og Mogens om verden. Velkommen Uffe og velkommen Mogens. Vi skal jo tale i første omgang om lidt om Brexit, og vi står i en historisk mærkelig situation, hvor Boris Johnson har kastet landet ud i en forfatningskrise, hvor han på den ene side er blevet, altså han skal nå frem til en aftale inden den 19. oktober, eller også skal han bede om udsættelse, og samtidig har han erklæret, at det har han ingen ønsker om. Uffe, da vi optog Uffe og Mogens tilbage i marts, der sagde du, at vi var på herrens mark. Er vi stadigvæk det? Det er vi, efter min mening, og der er ikke groet noget på den siden, vi talte om den sag sidst. Altså nu er parlamentet jo sendt hjem, og de nåede sådan lige at få vedtaget den der lov, der i teorien skulle gøre det umuligt for Bojo, som han hedder, bare at vælte ud over afgrunden, som nogen siger i England, og sige, nu er vi ude med udgangen af oktober. Men lad os se, hvad han gør. Han har jo sagt, at han vil hellere lægge død i en grøft, end han vil bede om udsættelse en gang til, og han kan jo finde på hvad som helst. Mogens, hvad har han egentlig tilbage af muligheder? Altså, kan han gøre det, som han politisk ønsker selv? Så skal han jo, han ønsker jo formentlig ikke at falde i grøften på den måde, at han bare crasher ud. Der, nu kom de jo også til at offentliggøre, eller blev tvunget til at offentliggøre, ja, det her Yellowhammer-papir, der fortæller, hvor kaotisk det kan komme til at gå, hvis det sker. Så han vil selvfølgelig prøve at få en aftale. Det er meget, meget svært at forestille sig, hvad det er for en aftale. Altså, det handler jo om det der såkaldte irske backstop. Og jeg ved ikke, om man kan forestille sig, at man laver en meget kortere aftale om det med, at Storbritannien bliver i frihandelsområdet, og så ligesom beder om udsættelse på at finde en anden løsning. At man i virkeligheden bare laver en ny problemforskydning, hvor de godt nok går ud, men hvor det der med, hvordan de går ud, i virkeligheden er udskudt. Det er, som jeg kan se det, næsten den eneste mulighed for en blød landing. Men han har jo virkelig rejst et forfatningsproblem i et land uden forfatning, hvis han bare lukker munden på parlamentet, får lov til at gøre det helt frem til midten af oktober, og så bare lader Storbritannien gå ud. Fordi hvad er så konsekvenserne? Så får han en mistillidsvotum bagefter. Det vil han gerne have, for han vil gerne have et valg. Omvendt, det er ikke så godt for ham, hvis valget kommer lige ovenpå et no-deal-scenarie. Jeg havde faktisk troet, at han ville prøve det der trick med at fremkalde et mistillidsvotum, ja, lige før parlamentet, ja, blev sendt hjem, så han kunne nå at få et valg i en fart. Ja. Ja. Det gjorde han så ikke. Men han kan jo finde på at skrive til de andre, eller til EU-landene, at jeg skal bede om en udsættelse. Det har parlamentet ønsket, så det gør jeg her med. PS. Regeringen ønsker det absolut ikke. Det kan han finde på. Ja, hvad skal de så gøre? Hvad skal EU så gøre? Altså, der var jo i forvejen dyb mistro til, at det hjalp noget at udskyde til 31. Ja, fordi så får han det ikke, så om ikke andre Frankrig siger, nej, ja, nu må vi altså tage os af alvorligere ting. Men det er jo meget, meget interessant, hvis han crasher ud i modstrid med parlamentet, og uanset hvad der så sker ved et efterfølgende valg. Som, og det er jo totalt uklart, altså det der med, at man troede, at nu kunne Boris lige mobilisere et flertal, i hvert fald i det der særlige engelske valgsystem, ved at samle alle modstanderne, og så var de andre splittet, og så fik han et flertal i parlamentet. Men de eksperter, jeg har hørt de sidste uges tid her, de siger jo,
det ser helt uklart ud. Det kan lige være lige så rodet et parlament, som, som det vi har nu, der kommer ud af et hurtigt valg. Og så er spørgsmålet, om det, at Storbritannien har meldt sig ud, ikke efterlader nøjagtigt de samme forhandlingsproblemer, som man havde før den 31. oktober. De skal jo have en aftale af en eller anden art. Jo, og der skal man jo huske på, at de der aftaler, som Theresa May ikke kunne få igennem parlamentet, det var jo kun aftaler om, hvordan man videre skulle forhandle en endelig aftale. Det var jo ikke noget, der løste problemerne. Og der ligger jo stadig den der, det der irske problem som en voldsom klods for hele forhandlingerne. For han kan jo finde på hvad som helst. Ja. Han kan jo finde på at sige, jamen, hvis vi får ændret lidt i ordlyden, så kan han blæse det op til at være meget mere, end det er. Ja. Og sige, dermed har vi fået det, vi ønskede. Det er jo ikke utænkeligt, for det, det eneste, der rigtig interesserer Boris Johnson, det er at forblive premierminister. Ja. Altså, han er jo ikke inkarneret modstander. Han har altid været brokhoved, men han er ikke inkarneret modstander. Han har brugt det, fordi han følte, at det var den vej, vinden blæste. Men... Og han er jo nu... Det var der i hvert fald nogen sagkyndige, der sagde til mig her i forgangen uge. Han er jo nu i en situation, hvor han ikke længere overlever alligevel med de nordirske unionister, dem, der under ingen omstændigheder vil have en særstilling i forhold til resten af det forenede kongerige. Og det vil sige, at der er en mulighed for at erstatte backstop med at give Nordirland en særlig toldstatus. Ja. Ja. Den løsning eksisterer nu. Det gjorde den ikke for May, fordi hun var afhængig af dem der. Og så er der den mulighed, hvis der kommer et valg, at Nigel Farage og hans Brexit Party, som har afløst det gamle UKIP, at de laver en eller anden smart deal med de konservative om, at de steder, hvor det ser ud til, at de vil stjæle stemmer fra hinanden, så nogle andre løber med mandatet, jamen der holder Brexit Party sig væk og anbefaler i stedet for, at man stemmer på en konservativ Brexiteer. Og så er det nemlig de andre splittelse, altså Labour og de liberale, så er det det, der gør, at de så ikke får folk ind. Ja. Så hvis der laves den slags numre, og det er sådan noget, der lige ligger til højre fod for Boris og så for den der kardinal, de har siddende i Downing Street 10 nu, som jo også var, kan vi sige, den onde ånd i hele Brexit-kampagnen, og som er ekspert i den slags små juleleje. Det er noget med, at han har lavet sådan en decision tree, altså en beslutningstræ, som hvor han ligesom siger, hvis nu, så gør vi sådan og sådan, sådan hele tiden. Så meget, meget smart. Men Boris, han står jo også med netop de her Rees-Mogg, altså dem, som ønsker en endnu mere, altså tror på endnu bedre deal, en endnu bedre aftale, end det, som Boris Johnson sådan set er parat til at kæmpe for. Ja. Men gad vide, om der er ret mange, der stadig tror på den der, som Boris har kørt frem. Den der med, at vi skal bare vise os stålfaste til det sidste, så vil de falde på knæ i Bruxelles. Ja. Nej. I Bruxelles, der er de ved at indrette sig på, at det her, det bliver kostbart, det bliver besværligt, men vi kan ikke blive ved med at skulle finde på undskyldninger for de der briter. Men hvordan vil EU tage, altså hvis de beder om endnu en udsættelse, hvordan vil det blive modtaget af EU's regeringschefer? Det er meget, meget tvivlsomt, om de kan blive enige om det. Ja. Så skal der være en helt ny åbning i forhandlingerne, som vi ikke kan se. Det er det, vi sidder og fabler lidt rundt om nu. Men hvis Boris virkelig viser sig fleksibel alligevel for at overleve, så får de vel nok noget udsættelse. Et eller andet, men stadigvæk tør de stole på ham. Nej. Man siger meget det her med, at hvis de ikke får, hvis det er no deal Brexit, så kommer de ud over afgrunden. Men er det i virkeligheden en afgrund? Er det ikke en sump? Er det ikke noget, er noget afklaret overhovedet, andet end de ikke har fået en aftale? Du kan sige, at et bedre billede ville måske være, at så havner de i en sump med kviksand. Ja.
Og om det så er at foretrække for en afgrund, det ved jeg ikke. For enderesultatet bliver det samme. Det er bare hurtigere og brutalt ved en afgrund, mere brutalt ved en afgrund. Men det bliver jo vældige konsekvenser, både for britisk samfundsøkonomi, og også for dagligdags problemer, som alt det der med kontakter til fastlandet, havnene, der bliver fyldt op, og medicin, fødevarer, alt det der. Altså, det bliver virkelig noget, man kan føle i det daglige. Og der kan man godt frygte lidt for, at så starter der sådan en blame game, fordi så vil de inkarnerede brexiteers i England, de vil skyde skylden på de der væmmelige europæere, der ikke har været fleksible nok og skal hævne sig på dem, og franskmændene er altid ude efter briterne, osv. Så det kan godt sætte nogle meget dybe sår i forholdet imellem Storbritannien og os andre. Og så har du hele spørgsmålet med Skotland og Nordirland. Det. Jamen, ja, jeg føler mig helt overbevist om, at skotterne, hvis det bliver sådan et crash out af EU, vil sige selvstændighed. De vil sige selvstændighed. Og i Nordirland vil der sandsynligvis danne sig et flertal, der siger, jamen, så vil vi være en del af republikken. Og det vil jo være benzin på nogle af de bål, der meget let kan antændes. Men hvad så med oppositionen, Labour og de liberale? Altså, har de i virkeligheden kunne mønstre et alternativ til Boris Johnson? Eller mønstre en, skal man sige, en attraktiv Brexit, kan man sige, eller ikke Brexit, eller en attraktiv model for relationen til EU? Problemet er, at de eneste, der er klare i mailet, det er liberaldemokraterne. Ja. Labour er splittet. Corbyn er en katastrofe, efter min mening, i den her situation, ved ikke at melde klart. Fordi den allermest konstruktive løsning i en overgangsperiode, det var jo, at det flertal, som krævede en aftale, havde taget regeringsmagten. At de havde fundet en gammel hædersmand fra enten de konservative eller hæderskvinde fra Labour, og havde sagt, at vedkommende skal være premierminister i en koalition af de frafaldende konservative, Labour, liberaldemokrater, skotter, indtil der er en aftale. Ja. Og så laver vi valg. Ja. Og det valg vil formentlig give en helt anden udfald end det, som Boris muligvis kan manipulere sig til med UKIP. Men det kan Corbyn ikke finde ud af. Nej. Altså, han kan ikke finde ud af at sætte sin egen person til side for, at det flertal, der faktisk er for en blød landing, så kan omsættes i en politisk beslutning nu. Og hvis der så bliver valg i den her situation, så har Labour tabt så meget terræn til liberaldemokraterne, så de stort set lige store. Jeg så en meningsmål, at begge to fik 26%. Ja. Det vil jo i det danske folketing give et flertal. Jo. Og dermed en mulighed for at komme ud af den her deadlock. Men det britiske system er det bare ensbetydende med, at Boris kan få stemmerne et kæmpe flertal. Ikke? Jo. Ja, liberaldemokraterne, de blev kvæst af at være i regering sammen med Cameron. Ved det følgende valg, der var de jo lige ved at ryge helt ud af parlamentet, og sad med en meget lille parlamentsgruppe. Den er så blevet større, og det er der frafaldende konservative søger hen. Altså, vi så det jo meget dramatisk under Boris Johnsons tale, hvor så en af hans tidligere ministre rejste sig op, mens manden talte, gik tværs over salen og satte sig ned blandt de liberale. Og det var et skønt syn, og der gik jo et sus igennem forsamlingen. Men kan det ikke undre, at for eksempel i Danmark, der vil erhvervslivet og alle, sådan set også fagbevægelsen, mobilisere kræfterne i forhold til, at ligesom både enten at få et ordentligt Brexit, eller få en ordentlig udgang, altså sikre, altså samfundets interesser, hvis det var, at man havde så dysfunktionelt et parlament. Jo, det har de jo også prøvet. Og ikke mindst har den britiske finansverden gjort meget. City of London ryster jo for, at der står en masse parat i Frankfurt, Paris og andre steder til at overtage de funktioner, som London varetager i dag. Men der har ikke været lydhørhed. De har ikke rigtig kunne trænge igennem de steder, hvor de plejer at trænge igennem.
Så jo, de har gjort en stor indsats. Fagbevægelsen har jo også. Ja. De er jo også bange for det der. Men det frygtelige er jo, at den her fuldstændig dysfunktionelle proces over 3 år, godt og vel, siden folkeafstemningen, er jo blevet til en dyb skyttegravskrig. Det britiske samfund har aldrig været så splittet som nu. Familier er splittet, alle mennesker er splittet, partier er splittet. Og jo længere de diskuterer, jo mere graver folk sig ned i de der skyttegrave. Og det er stadigvæk ikke overbevisende, hvem der er flest af. Nå. Selv med en ny folkeafstemning, er det ikke sikkert. Det man kunne, hvis man virkelig skulle ønske, så var det jo, at Boris fik lov til at lave det der crash out, fordi de næste gang de mødes i parlamentet, og han beder om en mistillidsvotum, som ligesom masochisten til sadisten siger nej. Og at der umiddelbart efter den 31., når kaos er størst, så kan formeres et eller andet, der kan tage troen op. Jeg tror slet ikke, det er et crash out er et midlertidigt kaos, men det lægger lige så meget op til en nødvendig forhandling bagefter. Jo. Ja. Ikke? Jo. Og måske et ændret politisk billede. Så alt tyder på, at den 31. oktober vil vi stadig stå på herrens mark. Ja. Med mindre miraklet sker, og Boris Johnson kan komme hjem fra Bruxelles med armene hævet og sige fred i vores tid. Ja. Men Uffe, du har jo siddet til møder med Margaret Thatcher. Ja. Hvad tror du, hun ville have sagt? Er det ikke sådan noget, man plejer at sige, at Margaret Thatcher, altså blandt de konservative, vil man ligesom henvise til den her storhedstid? Jo. Hvad ville hun have sagt til hele det her? Hun ville have rystet på hovedet og over, at de ikke for længst havde lagt Boris Johnson over knæet og givet ham en velfortjent endefuld. Nå, nu skal vi til noget andet, fordi de her dage, der er der klimatopmøde og FN's generalforsamling i New York. Og september er normalt den måned, hvor FN samles, og i år er det den 74. gang, at man samles til generalforsamling. Og Danmark har haft en ledende rolle i optakten til topmødet, som leder af det såkaldte energispor, der skal arbejde med at fremme den globale omstilling til grøn energi. Mogens, du har jo siddet som formand for FN's generalforsamling. Hvad er det, der konkret sker ved sådan en generalforsamling? Der sker jo det, at de fleste af verdens stats- og regeringschefer mødes i New York. Jeg ved ikke, hvor mange der kommer i år, men derfor 4 år siden, da vi skulle vedtage de 17 verdensmål, der var der vel 130-40 stykker ud af de 193 til stede. Så det er jo en enorm god anledning også til det, man kalder bilaterale samtaler, møder to og to. Det mange håber, men har svært ved at tro, det er jo, at der også kan blive et møde mellem Trump og den iranske præsident ved den her lejlighed. Og så vil det selvfølgelig handle om klima, fordi nu er vi 4 år henne i forhold til verdensmålene, som vi fik vedtaget i starten af min tid, og klimaaftalen, som fik december 15. Og hvis man prøver at måle på resultaterne, så er de ikke opmuntrende. Omvendt er der en enorm mobilisering i gang hos virksomheder og hos civilsamfund og hos borgmestre og også hjemme i USA, hvor Trump ligesom har meldt sig ud af det hele igen. Der er der også hos guvernører og storbyborgmestre et vældigt engagement i det her. Så vi er måske ved et vendepunkt. Og Danmarks rolle er jo interessant, fordi uanset hvad man i øvrigt mener om den nye danske regering, og det mener vi to måske lidt forskelligt om, men så er det den, der har annonceret det mest ambitiøse mål for at nedbringe CO2-udslip. Jeg ved ikke, om de kan nå det, men det ligger jo i hvert fald op til, at hvis man overhovedet vil i den retning, så skal man gennemføre nogle meget dramatiske ændringer i folks adfærd, i afgifter og subsidier, i forskningsindsats osv. i løbet af de næste år. Og det, som kan være interessant ved Danmark, og blive endnu mere interessant ved Danmark, det er, at hvis vi lægger os i selen for at være de mest ambitiøse, så skal vi også udvikle nogle teknikker og have nogle virksomheder, der bruger de teknikker hurtigere end andre lande, og så kan vi få mange job ud af det. Altså, der er en enestående chance for, at vi igen, ligesom med vindmøllerne, ligesom for meget af vores industri, fordi vi har høje ambitioner for os selv, så kan vi også blive dem, der leverer
løsninger til resten af verden. Tænk, hvad vi i dette øjeblik, de to store danske virksomheder, Ørsted og dem, der hedder Copenhagen Infrastructure, hvad de er i gang med at rejse af mega store vindmøller på havet i Østasien, på østkysten af Amerika osv. Vi er blevet allerede på det punkt verdensførende. Ja, jeg så, at Ørsted var omtalt i Economist, ja. I virkeligheden som den her, det her firma, som faktisk har lavet omstilling fra altså olie eller ja. Gas og olie til, ja. Til og har gjort det succesfuldt. Og er blevet Danmarks næstrigeste virksomhed på det. Altså det er kun Novo, der er rigere. Ja. Jeg vil sige Mærsk, som jeg mange år troede altid var den rigeste, er mindre værd end de værdier, der skabes. Og så er det ovenkøbet kun en af virksomhederne, fordi dem, der oprindeligt blev smidt ud af Dong, for at, som nu hedder Ørsted, for at være på forkant med det her, de har så lavet deres egen virksomhed, ja. Som også er i fuld gang. Så Danmark er virkelig at blive et strålende eksempel på, at vi kan få meget ud af at være meget ambitiøse. Og det tror jeg også er det, der giver interessen for Danmark i New York i forbindelse med generalforsamlingen. Men nu har Trump trukket USA ud af Paris-aftalen. Hvad betyder det egentlig, at når et land som USA ikke går med og støtter op om sådan en bindende aftale? Jamen, selvfølgelig betyder det noget, når det er et land som USA. Og det betyder noget helt bredt for respekt for internationale aftaler. Men det er jo en tråd, der går igennem hele Trumps virke. Det er, at han søger jo med lys og lygte efter internationale forpligtende aftaler, som han kan trække USA ud af. For det tror han ikke på. Han lever i den der verden af nulsumsspil, hvor hvis man skal aflevere et eller andet til en fælles løsning, så har man per definition tabt noget. Og det er jo så det, der rammer ham også i den handelskrig, der raser for øjeblikket. Der er han jo i den grad trukket tænderne ud af verdens handelsorganisationen, at det rammer USA. Så det betyder, jeg synes næsten det alvorligste, det er, at det betyder meget for respekten for internationale aftaler. Og der er en hel del, der i ly af det der, så kan sige, nej, når de ikke lever op til det, så gider vi heller ikke, fordi det er alligevel besværligt og kostbart. Så det er noget skidt, når en stor ansvarlig nation som USA indgår aftaler, så skal de holde dem for at sætte et godt eksempel. Og når de ikke gør det, så kan det blive kostbart med det dårlige eksempel, de så sætter. Jeg tror, man skal hæfte sig ved, at det bliver meget, meget skadeligt, hvis Trump virkelig skulle fortsætte som præsident, og så går 4 år til, ja. Hvor USA's regering ikke i alle internationale sammenhænge er med i front. Vi fik jo kun de her aftaler i 15, fordi USA og Kina, og selvfølgelig også Europa, havde en fælles dagsorden, vi kunne samles om. Men omvendt, min optimisme er tilbage, fordi jeg tror indtil det her punkt, og hvis han så ikke bliver genvalgt om et års tid, så har Trump været i stand til at mobilisere flere positive kræfter blandt borgmestre, guvernører, virksomheder og civilsamfund i USA, end han har nået at ødelægge. Ja. Men det bliver jo ikke ved med at være billedet, han kan sagtens nå. Nu har han jo fundet ud af, at de der letpærer, de giver et forkert gul skær over hans ansigt. Ja. Ja. Andre siger det, fordi han bruger for meget smælke. men hvad betyder det egentlig for sådan et internationalt topmøde for FN, at USA ikke ligesom bakker op? Altså lige nu har vi en situation, og netop hvis vi nu tænker på, at vi får 4 år til, eller 5 år til med Trump, hvad kommer det til at betyde for FN som verdensorganisation, som det forum, vi har? Altså? Både FN og en hel masse andre organisationer. Nu har der lige været G20-topmøde igen, altså verdens 20 stærkeste industrimagter. Og året før, der var Trump jo marcheret ud og ville ikke skrive under på en fælles erklæring. Dengang kom der så en fælles erklæring. Men den var jo kemisk renset for henvisninger til miljø og klima, og den var tyndbenet på andre punkter. Så det, at USA melder sig ud på den måde, det gør jo, at det internationale engagement, det bliver svagere, end det ellers kunne være blevet.
Og når verden de sidste 70 år trods alt har bevæget sig i en retning, hvor den er blevet stadig mere sikker og har haft stadig mere styr på de økonomiske vilkår, der skulle gøre mennesker tryggere og rigere, så har det jo først og fremmest været på grund af amerikansk lederskab. Så når pludselig det amerikanske lederskab bliver trukket tilbage, fordi de har været dumme nok til at vælge en ejendomsmaler med et meget begrænset verdensbillede, ja, så føles det altså på mange områder. Men han er jo ikke den eneste. Vi har også Bolsonaro, og vi har, altså, skal vi sige, ledere i EU, som heller ikke er specielt sådan stærke på det internationale samarbejde. Altså grundlæggende, så ser vi faktisk en udfordring til det ud. Ja, og svaret på, hvad pokker sker der, er jo meget afhængigt af, om man tror, at det her er en bølge, der brydes hurtigt, også i Brasilien og andre steder, eller man tror, det er en helt ny normal tilstand, vi står med. Jeg synes, der er egentlig opmuntrende tal fra USA. Nu har jeg siddet og kigget de sidste måneds tid på meningsmålinger i USA. Det er næsten som om en hvilken som helst person, der bliver stillet op mod Trump, kan vinde det præsidentvalg med en bred margen. Og det hænger sammen med en ting, som er håbet, opmuntringen. Trump har et alt for stort, uforståeligt stort vælgerskare, men den når aldrig over 40%. Og det vil sige, at hvis man er i stand til at få kvinderne, især de uddannede kvinder, bykvinderne, de sorte, latinoerne og de unge til at stemme, så har han ingen chance. Det er, det er ikke et spørgsmål om at tage noget fra hans, skal vi sige, fordomsfulde grundstab af vælgere. Det er et spørgsmål om at få de andre frem. Mogens, jeg er glad for, at du er optimist nu. Ja. Du er også så ung endnu. Ja. Men jeg skulle ikke gerne blive lige så gammel som dig, før det ventede. Nej, altså, jeg tænker bare tilbage på, hvad vi sagde, før han blev valgt. Ja. At det var en fuldstændig umuligt at forestille sig, at han kunne gå hen og blive valgt. Altså, jeg er virkelig nervøs for, hvordan det skal gå næste år. Men det er der alt muligt grund til. Jeg synes bare, at tallene er så klar allerede fra midtvejsvalget. Altså Hillary tabte jo med 3 millioner stemmer flere end han. Ja. I midtvejsvalgene for hvad det knap et år siden. Der fik demokraterne 10 millioner flere stemmer end Trump. Jo. Så altså, og hvis de kan gentage det i et præsidentvalg, så kan han ikke genvælges, uanset hvor mærkeligt deres valgsystem er. Men Mogens, hvis du nu igen var formand for den nuværende generalforsamling, hvad vil du så lægge vægt? Det kunne være sjovt. Hvad vil du så lægge vægt på i din åbningstale? Jamen, jeg tror, det er mere interessant, hvad den nuværende generalsekretær vil gøre, men det kommer nok til at ligne, nemlig en meget indtrængende appel om, at det, vi har aftalt en gang, at det er noget af det, der bliver fulgt op på rundt omkring i medlemslandene. Det er jo FN's rolle at være ligesom dem, der viser vejen, der giver analyser af, hvor er verden, og hvem er kommet i gang, og hvem er ikke kommet i gang, og på den måde også ansporer de gode kræfter rundt omkring til at sparke til de regeringer, der er for dårlige til det. Det er det, der er hans rolle, og det er jeg helt sikker på, at han vil gøre. Men jeg er også sikker på, at der vil være en meget stor bekymring på generalforsamlingen over det løbende sammenbrud af våbenbegrænsningsaftaler. Nu havde vi INF-traktaten om mellemdistancemissiler, men der er jo et antal aftaler, der enten er løbet ud eller løber ud. Og vi har talt om det tidligere også i det her program. Men den bekymring er også i FN. Og vi er jo et par stykker her omkring bordet, der har været med i en appel fra det, der hedder European Leadership Network, om og tænke sig om, hvor meget mere ustabil verden er med det rustningsbillede, der tegner sig nu med nukleare våben, med atomvåben og missiler. Så det vil være de to temaer, tror jeg, der dominerer mest, at få det internationale samarbejde op at køre på klima og bæredygtighed, og få et nyt internationalt samarbejde, der jo inkluderer kineserne, for de er jo også store spillere på våbenområdet, i stedet for det, der er faldet sammen. Uffe, er generalforsamlingen stærk nok i forhold til for eksempel Sikkerhedsrådet? Er der behov for at styrke den? Fordi nu har Sikkerhedsrådet ligesom været lidt i limbo i nogle år. Altså, der er jo hele tiden
det der behov for at få reformeret Sikkerhedsrådet. Det er der bestandigt. Og det, jeg ved ikke, om det overhovedet er muligt, fordi der er så mange modstridende interesser, der blokerer for hinanden. Men i det hele taget er der behov for at styrke FN. Og netop som Mogens siger, der er behov for at styrke FN derhen, at de aftaler, der indgås, de bliver dels overholdt og dels fuldt op. Og det er der bestandig af det. Det kræver politisk vilje hos medlemslandene. Og først og fremmest hos de store medlemslande. Og først og fremmest selvfølgelig hos det medlemsland, der hele tiden har været det største og stærkeste, nemlig USA. Og det er derfor, man jo altså skal inkludere i sin aftenbøn, at der kommer en ny præsident i USA, som interesserer sig for internationale forhold, og som accepterer, at USA har et særligt ansvar og en særlig rolle at spille. Mogens, du var jo, altså oplevede du et behov for at styrke generalforsamlingen? Generalforsamlingen har faktisk prøvet at styrke sig selv. Det har man begrænset muligheder for i FN's forfatning, fordi Sikkerhedsrådet har nogle nøglebeslutninger, alt hvad der handler om fred og sikkerhed. Men utålmodigheden med Sikkerhedsrådets stilstand, mangel på enighed, var stor for 4 år siden. Den kan ikke være mindre nu. Og Sikkerhedsrådsreform, der kommer ikke til at ske det, at FN's Sikkerhedsråd får lov til at få flere permanente vetoberettigede medlemmer. Der kommer forhåbentlig til at ske det, at FN's Sikkerhedsråd bliver udvidet med et eller andet antal medlemmer, så den bliver mere repræsentativ for hele verden. Og at store lande, som for eksempel Indien, har mulighed, eller alle lande, men med størst chance store lande, der i dag ikke er permanente medlemmer, får mulighed for at være permanente medlemmer, fordi de kan genvælges. Ja. Men det er det længste, jeg kan se, der vil ske. Altså, når jeg rejste rundt i verden og snakkede med de store om det her, ja, så var det klart, at i Japan, i Indien, i Tyskland, også i Brasilien, hvor jeg ikke nåede hen, der siger de, at nu har vi talt i 25 år, om vi skulle være med. Se så at få gang i det. Ja. Man rejser til Beijing, så siger de, du skal ikke skynde dig med det. Men apropos sikkerhed og sikkerhedsråd, så skal vi også lige nå at runde Israel, hvor der skal være valg her den 17. september. Fordi efter forårets valg, så måtte premierminister Netanyahu prøve at udskrive nyvalg, fordi han ikke kunne finde et flertal. Hvorfor var det så svært for Netanyahu at skabe et flertal i det nuværende parlament? Jo, det var det vel først og fremmest, fordi den der meget interessante skikkelse, som hedder Avigdor Lieberman, han ville ikke støtte Netanyahu, fordi han kunne godt se, hvad Netanyahu var ved at blive lidt desperat over. Han havde brug for at danne regering, for han skulle have gennemført en lov, der sagde, at så længe man sidder i regeringen, kan man ikke blive retsforfulgt. Han har nogle meget ubehagelige korruptionssager hængende over hovedet, og i samme øjeblik, han ikke er i regeringen mere, bang, så bliver han formentlig tværet ud af de sager. Og Lieberman der, han er jo en interessant mand, fordi han har været udenrigsminister, han har været forsvarsminister, han stammer fra Moldova. Han er i høj grad repræsentant for de mange russiske jøder, der er kommet til Israel i de senere år. Og så gør han meget ud af, at han er sekulær. Det vil sige, altså han nyder at bryde sabbatten. Meget demonstrativt, fordi og han gør, hvad han kan for at genere de der meget rettroende jødiske grupperinger, der for eksempel har haft held til, fordi de har siddet på nøglepositioner i Knesset og sikret deres unge frihed for at aftjene værnepligt og andre ting. Så der ramler han jo lige præcis ind i en af de bølger, der er i Israel. Og så er der en anden gruppering, der var imod Netanyahu. Det er den, der er det ikke rød-blå. Nej, blå-hvid, de kalder sig, under ledelse af Benny Gurt, som er tidligere forsvarschef, og med en hel stribe perlerække af gamle generaler
og gamle efterretningschefer, som vil af med ham der, Netanyahu, fordi han er en trussel mod Israels sikkerhed, og hans håndtering af det palæstinensiske spørgsmål ser de som en blokade for at komme videre i de spørgsmål. Så Netanyahu var pludselig kom de mindre tal på de områder der. Og det er da meget spændende, om han stadig vil være i mindre tal efter det valg her. Fordi det er altså en stærk opposition, der er ved at være oppe imod ham. Og først og fremmest så er det en opposition, der også er sagligt stærk. Altså de der blåhvide, det er knæme folk, der ved, hvad de taler om. Så det bliver et vanvittigt spændende valg. Det er klart, det vil være meget interessant for en længere fremtid i israelsk politik, hvis man kan bryde Netanyahus magtposition. Mm. Både i forhold til at få normaliseret vilkårene for de rettroende, men også med at få dem med ind, som faktisk kan se, det er nødvendigt at anerkende palæstinensisk stat. Det kommer så ikke til at ske lige med det samme. Så længe vi har Trump, så er der ikke rigtig nogen af toneangivende i Israel, der vil for alvor give ind her. Men det er klart, hvis vi bare kan få dem med ombord, så er der en chance, som jeg slet ikke kan se i dag, der er, så længe Netanyahu kører. Fordi han har jo myrdet to-statsløsningen. Hans ekspansionspolitik med bosættelser og planer om at indlæmme området langs Jordanfloden, det er jo at omdanne de palæstinensiske restområder til noget meget småt, noget meget indmuret, der ligner sådan bantustans i apartheid Sydafrika. Mens andre, som nu for eksempel her forleden i politikken, den gamle sikkerhedschef Carme Gilon, som var Israels ambassadør i København, da jeg var udenrigsminister, siger, jamen, vi får aldrig fred i det her land, hvis ikke vi giver palæstinenserne en stat. Men han sagde noget meget interessant i det interview. Han sagde, altså, nu skal man jo heller ikke tro på alt, hvad der bliver sagt i sådan en valgkamp. Når Netanyahu går ud og siger, at han ønsker at inddrage den østligste del af Vestbredden og gøre det til fast, altså det, der er besat i dag, det vil han gøre til en del af Israel. Det er sådan noget, han siger. Det vil han aldrig få lov til af amerikanere, af europæere, af alle de andre, der simpelthen ikke vil give ham lov til det. Så det bliver ikke til noget. Det er valgkampsplader. Ja, det kan man jo håbe. Men med Trump, kan man sige, der kan man ikke være helt sikker på, hvad han ikke får lov til, hvis han får lov til at fortsætte. Og det er jo problemet, at det der fuldstændige medløb, vi har set Trump give Netanyahus politik nu i 2-3 år. Men han er jo også lige i går, mener jeg, underskrevet en aftale om, at nu må man lave endnu en bosættelse. Ja, ja. Så man kan også sige, at den der gradvise, skal man sige, bosætter, betyder jo også, altså i reelt, at den der, to-statsløsning bliver sværere og sværere. Ja. Ja. Det er lidt mærkeligt, at han gør det, fordi han er jo også interesseret i at få et udviklet samarbejde med de arabiske stater, Saudi-Arabien og andre. Og de er jo ikke begejstrede for det der. Nej, man har jo den ubehagelige fornemmelse af den der ubehagelige kronprins i Saudi-Arabien, og diktatoren i Egypten faktisk er ligeglad med den palæstinensiske sag, og det er det, israelerne prøver at, eller Netanyahu-regeringen prøver at udnytte nu. Men det er klart, det burde give en voldsom reaktion. Ja. Det ville under alle normale forhold have givet fra også golfstaterne. Ja. Altså den arabiske liga har vist reageret på udmeldinger om annektering af Jordandalen. Ja, men den arabiske liga er et tandløst organ. Ja. Fordi hvis Saudi-Arabien og Egypten, som henholdsvis det rigeste og det mest folkerige arabiske land, ikke bakker op om palæstinenserne for alvor, så er de fortabt. Ja. Men nu har altså Netanyahu sådan set siddet i som den længst, altså den premierminister længst tid overhovedet, altså i 5 perioder. Hvad er Netanyahus politiske arv? Altså arven efter Netanyahu. Ja, hvis man skal sige, at han ikke fortsætter, han bliver dømt for korruption her lige om lidt. Arven, mener jeg, vil være, at
Han efterlod Israel bokset ind i et hjørne, fordi han havde lukket af for de muligheder, der var for at finde en forståelse med palæstinenserne. Og derfor vil han have skabt en situation, hvor Israel ikke kan slippe af med det store antal ikke-jøder, som er statsborgere i Israel, og hvor Israel derfor mere og mere nærmer sig en situation, hvor det ikke længere er en demokratisk stat med lige rettigheder til alle. Altså det er den der risiko for, at det bliver en slags apartheidstat. Det mener jeg vil være arven efter Netanyahu. Det har været meget snævert, meget lidt fremsynet, hvor andre stærkt højreorienterede ledere tidligere dog på et tidspunkt har sagt, haps, der er en mulighed her, den griber vi, så laver vi en aftale. Og dem kender vi jo flere af fra historien. Det har han ikke gjort. Så det bliver ikke nogen beundringsværdig arv, han efterlader sig. Hvad med dig, Mogens? Hvad gør du der af tanker i forhold til Netanyahu? Ja. Jamen, jeg betragter ham indtil det her punkt som en af de største risici for verdensfreden, fordi dels han ikke har viljen til at prøve at få udsoning der, hvor han selv hersker, og dels fordi han har malet det der billede og fået opbakning fra Trump og opfangning fra saudierne op af Iran som den store djævel. Iranerne er ikke uskyldsrene, det siger jeg ikke, men jeg siger bare, at den der konfrontation, han har arbejdet op, det er i virkeligheden den største risiko for en større og endnu mere uoverskuelig militær konflikt i den store mellemøstlige region, end vi nogensinde har haft tidligere. Så jeg mener, det er en meget, meget farlig mand. Og hvad har man hørt noget om den fredsplan, som Trump han bejler efter? Fordi Netanyahu siger jo, at skal man sige, annekteringen vil først ske efter, at fredsplanen er blevet... Svigersønnen var jo i Israel og lægge nogle planer frem. Det går de vel smågriner af nu. Det er vist ikke noget, ret mange tager ret alvorligt. Altså, der er jo så vidt man forstår intet der, i deres tanker i Det Hvide Hus, der peger frem mod en palæstinensisk stat. De vil prøve at købe palæstinenserne til at være glade for at være koloniseret, ved at putte nogle penge i noget økonomisk udvikling. Det er de fragmenter, vi har hørt. Men jo samtidig formentlig anerkende ikke total annektion af Vestbredden, men der store dele af Vestbredden, hvor der er israelske bosættelser. Det er det billede, der tegner sig. Det er det billede, der understøttes af en meget pro-bosætter mand som amerikansk ambassadør i Israel nu. Det er det billede, der tegner sig af anerkendelsen af Jerusalem som hovedstad, selvom den østlige del af byen jo godt nok er udsat for en snigende etnisk udrensning, men er en arabisk by, er en palæstinensisk by. Så der er ikke nogen, der køber det, som måske ikke udkommer fra Trump og hans svigersøn. I Europa i hvert fald. Altså den europæiske position, og det er vi nogen, der gør meget for at bestyrke europæiske ministre i, det er, vi er nødt til at holde fast i de grundpiller for en fredsløsning, som har været defineret meget, meget længe i alle internationale organer, og været fælles EU-politik, uanset hvad Trump finder på, for der er ikke noget der han finder på, der skaber varig fred. Og EU's position i alt det her, skal EU ligesom gå ind og arbejde aktivt for en to-statsløsning? Hvordan kan man overhovedet komme til at spille en rolle? Bliver der lyttet til EU på nogen måde? Nej, altså det er svært for EU at komme til at spille en rolle, så længe den amerikanske position er så ensidig, som den er. Og israelerne ignorerer jo nærmest totalt EU og EU's positioner i det her. Men det er jo helt sikkert, at hvis der nogensinde skal bygges en fredelig løsning op, så skal den mikrostat, palæstinenserne får lov til at få, jo bygges op med stor europæisk bistand. Ja. Det bliver os, der kommer til at betale en meget stor del af det, fordi det er vores nærområde, hvor vi er interesseret i at investere i, at de her konflikter ikke fortsætter i al uendelighed. Så til en anden situation, som også har en lille smule sammenhæng, fordi det handler blandt andet om Iran. Men lørdag der blev halvdelen af Saudi-Arabiens olieproduktion sat i flammer ved 10 droneangreb, udført af Houthi-oprørerne.
Og Trump har antydet, at det er altså et muligt militært modsvar i, og placeret ansvaret i Iran. Hvorfor gør han det? Jo, altså, jeg må indrømme, jeg synes også, det lyder meget sandsynligt, at iranerne, eller i hvert fald det, den iranske revolutionsgarde, på en eller anden måde står bag. Fordi det er ikke noget, sådan en oprørsbevægelse i Yemen, nemlig Houthierne, uden videre kan tage ud af ærmet og sætte i gang. Der var tale om et angreb, der blev udført med en afstand på over 500 kilometer fra, hvor Houthierne befinder sig. Droner, meget avancerede droner, der altså slår så stor en del ud af den saudiarabiske olieproduktion, at mandag morgen, da børserne åbnede rundt omkring, der strøg olieprisen i vejret så kraftigt, som det ikke er set i de sidste 30 år. Der skete en stigning i oliepriserne på omkring 20%. Og okay, så rettede det sig op noget senere. USA begyndte at lukke op for nogle af nødlagerne for at holde prisen i ro. Men den umiddelbare reaktion, det var det her. Og det er altså noget, der virkelig kommer til at ryste verdensøkonomien. Mens vi sidder her, har vi ikke rigtig set børsreaktioner endnu, men jeg tror, de bliver ganske markante, fordi det er dramatisk, det der er sket med oliepriserne. Og så er der det politiske, fordi saudierne har jo heller ikke været sene til at sige, at det er iranerne, der står bag det her, og iranerne har ikke rigtig benægtet det. Og det er klart, baggrunden for det, det er jo den ulyksalige krig, der føres i Yemen, som jo er en forfærdelig blodig krig, som Saudi-Arabien har stået i spidsen for at få de der iransk støttede oprørere trængt ud af hovedstaden Sanaa, som de havde erobret. Og det er sådan noget, der lidt er undgået verdens opmærksomhed, hvor uhyggelig den krig, og hvor brutal den krig har været. Så nu får man pludselig øje for det. Nu bliver man ramt på pengepungen. Men der er også noget ganske tankevækkende i, synes jeg, at moderne midler, altså, så sender man droner afsted. Ja, ja. Men for eksempel, der var jo lige en tilnærmelse efter G20-topmødet. Vi har jo altid mødet med hjemme. Ja. Men altså, mellem Trump og Rouhani. Jeg er heller ikke sikker på, at det er iranerne, den iranske regering, der står bag det her, fordi de håber desperat på, at den der fuldstændig ødelæggende blokade af deres økonomi, som Trump har fået iværksat, som også tvinger vores virksomheder, der gerne vil være i Iran, væk, at det kan blive bragt til ophør. Og de har været, deres udenrigsminister var jo meget instrumentel for at få aftalen i sin tid om atombegrænsningerne på Iran og kæmper sammen med præsidenten for, at de ikke skal bryde ud af det, mens der er en hård kerne, der siger, jamen, vi kommer aldrig til at stole på amerikanerne, vi må have en atombombe, ellers bliver vi bare fjernet fra landkortet. Så jamen, der kan sagtens være iranske fraktioner, der er involveret i det her, men grundskaden er den katastrofale humanitære katastrofe, som Saudi-Arabiens og Emiraternes intervention i Yemen har fremkaldt, og den enorme, det monumentale løftebrud fra en international aftale, som Trump har begået ved at kassere atomaftalen med Iran og prøve at ødelægge Irans økonomi. Men stadigvæk, altså der var jo, altså man mener jo, at Trumps sikkerhedsrådgiver, Bolton, blev fyret på baggrund af altså hans sådan ønske om mere at være aggressiv over for Iran, ikke? Ja. Han vil gerne have krig. Han vil gerne have krig, ja, ikke? Så der var jo altså var det ikke i Irans interesse lige at afvente muligheden for et møde? Jo, men der er det som Mogens siger, der er forskellige fraktioner. Ja. Og det er derfor jeg siger, jeg tror sådan set ikke det er den iranske regering, men revolutionsgarden, der jeg står bag mange skurkestreger. Og jeg kunne udmærket forestille mig, at mange af de midler, de råder over, dem stiller de så til rådighed for eksempel Houthierne. Fordi jeg tror ikke på, at Houthierne alene
har kunne gennemføre den her meget præcise nålestiksoperation. Der jo var en nålestiksoperation, men med enorme virkninger, også for verdensøkonomien. Men kan man så ikke forestille sig, at der opstår en indre konflikt i Iran i virkeligheden? Ikke? Fordi du har et diplomatisk spor, som ønsker én ting, og som ser en mulighed, og så har du et andet spor, som underminerer det. Det har du sagt i overvis, det der med, at jamen, hvorfor finder de moderate, der trods alt sidder på præsidentposten nu og udenrigsministerposten, hvorfor finder de sig i det? Jamen, Iran rummer jo den der splittelse, og der må vi nok desværre se i øjnene, at de moderate, de har ikke mange chancer over for de der benhårde islamister, der sidder på en stor del af økonomien og i hvert fald den militære magt. Men det er jo så resultatet af de pres, de har været udsat for. Det har knækket magtbalancen. Ikke? De moderate er i defensiven, fordi det, de sagde, der kunne leveres, det blev ikke leveret. Nej. De er presset på for at få lavet en aftale. Ja. Nu skal vi stole på Vesten. Og så kommer Trump til, bang, ned ad brættet. Ja. Det er... Men hvad bliver så Saudi-Arabiens modsvar? Altså, er det ikke noget, vi skal frygte? Det synes jeg ikke, der er blevet snakket så meget om. Altså, kan det ikke eskalere? Der er helt sikkert kræfter i Saudi-Arabien, der gerne vil have en lille rask krig med Iran. Jeg tror, at Trump personligt er... ikke interesseret i at starte en ny krig, og da hans fyring af Bolton tyder på, at det har han forstået, han var tæt ved at komme til. Så vi kan håbe, det falder ned. Det er også sådan, at Emiraternes og Saudi-Arabiens intervention i Yemen på mange måder falder sammen. De har ikke kunnet erobre hovedstaden tilbage, og nede i Aden i Sydyemen, der er de i virkeligheden kommet op indbyrdes og skændes om, hvem vi skal støtte af grupperinger i det der land. Og den regering, de har prøvet at fastholde i Yemen, har jo ikke haft nogen særlig folkelig opbakning på noget tidspunkt. Altså, det er frygteligt mest, og altså for først og fremmest 20 millioner mennesker, som er nærmest af livsfare hele tiden. Ja. Men nu, det her droneangreb, det er jo ikke det eneste anslag imod verdensøkonomien, vi har set. Der har jo også været de der angreb på skibe i Hormuzstrædet. Og det har jo helt tydeligt været den iranske revolutionsgarde, der har været ude med deres små hurtigbåde og har erobret skibe og beskudt skibe. Og der har jo virkelig været gjort meget, som har været irritamenter, men som også har kunne være en undskyldning for Bolton-typer, der gerne ville skrue bisen på. Så der er stærke kræfter på begge sider, der gerne vil have, at det her skal måne ud i et slagsmål. Og hvem vil vinde? Der er ikke nogen, der vil vinde. Altså, man kan, så, Irans militær er ikke voldsomt stærkt. Altså, man kan sagtens ødelægge stor del af deres militære installationer og styrker ved en krig. Men Iran er et land med 85 millioner indbyggere, større end nogle af dem, man har prøvet at få kontrol over i den region fra Afghanistan til Irak til Syrien osv. Så det er en fuldstændig uoverskuelig, voldsom konflikt, som vil styrke nationalisme og sammenhold omkring de mere ekstreme kræfter i Iran, som vil skærpe konflikter, sunni og shia. Alt det, vi prøver at undgå, det vil være... Og som jo sidder mange steder, hvor de kan skabe virkelige problemer. Ja. Syrien, Irak og så videre. Med små midler, ligesom de her... Små midler, kutbrigader, historier. Og terror. Altså, de kan jo udløse en terrorbølge over det meste af verden, som jo vil være... Så kan man sige, som Mogens siger, at deres militær, der de ikke så stærke, de kan slås ned, men de kan sandelig svare igen med en terror, som vil være spar to til, hvad vi har set tidligere. Det vil formentlig ikke være terror, som vi har set fra sunni-islam ekstremisterne. Det vil være en nålestik mod installationer af forskellige slags, som kan ligne det, der er sket i Saudi-Arabien.
Men samtidig så har jeg så indtryk af, at Saudi-Arabien siden Khashoggi-affæren, journalisten, der blev myrdet i Tyrkiet, faktisk ikke har haft den samme opbakning blandt de andre golfstater. Så har vi i virkeligheden at gøre med to lidt svækkede stormagter i en i region? Jamen, Trump er jo så begejstret for, at saudierne vil købe for 110 milliarder dollars våben. At det er næsten ligegyldigt, hvad de gør af afskyldighed, og så vil han støtte det. Men det er klart, der er nogen, der er nogle brydninger, apropos det, jeg sagde om Yemen, nede i Aden i Yemen, mellem hvem saudierne støtter, og hvem emiraterne støtter. Men i forhold til ønsket om konfrontation med Iran, tror jeg ikke, der er den store forskel. Det er jeg bange for, der ikke er. Nø, og man så jo også ved G20-topmødet, at hvor der sådan var tale om, at nu skulle den der kronprins fryses lidt ud. Nej. Der er for mange, Trump var der. For mange penge i ham. Tak, Uffe, og tak, Mogens. Og tak, fordi I så med i Uffe og Mogens om verden.